Sige det. Nå, ja, bare det der lige først. Det er rytmen, du bare... Er det fordi, det er for meget sådan? Nej, men er det fordi... jeg lagde mærke til med Canada Goose kaldet, der siger du ligesom D, D. Du skal sige H, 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 H. Fordi så, når du siger D, H, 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 D, H, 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 så skal du gå fra en stavelse til en anden stavelse, og det tager for lang tid. Hvis du siger H, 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 så er det H, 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 ligesom Simpson, ham klokken der. Ja. Det er ligesom sådan. Med det dybe, sådan. Ja, du skal ligesom puste lidt hårdere ud igen. Sådan der. Så du har det fint. Det du bare skal øve dig på nu, det er at blive lidt hurtigere med det. Ser du, en grågås, den starter enten med et, eller to, eller nogle gange tre. Så du skal lære at få kontrol. Du kan tingene. Nu skal den bare køre lidt mere smurt. Prøv at ramme to gange. Første, der skal du åbne fingrene. Prøv at holde den sådan der. Og nu skal du ramme den høje, så åbner du. Prøv den rytme. Super godt. Det er fint. Godt, der ramte du tre gange. Uden kan, så kan du faktisk øve dig på at gøre det her. Eller for det kommer du også til at bruge. Fordi det... Jeg laver to ting. Jeg gør sådan, at jeg siger... Altså det der hårde, og så... Hvor jeg laver dem sådan lidt lavere. Det der, det er i ting. Der har man den høje og sådan noget der, men den kommer tættere på. Kan du høre, det, ja. Det er mere afdæmpet, det er mere at køre uden i et, og det er det, vi kalder mellemtonerne. Og der skal du passe på ikke at være for udtryksfuld med det første. Nej, hvorfor? Når du laver den der, hvorfor laver man så kun en? Nå, men men det er fordi, den når længst ud. Man bruger en, fordi det er ligesom sådan... Ja, ikke? Fordi den ene, den når langt ud, men man kan også godt... Men det er ikke nødvendigt. Det er først, når de kommer tættere på. Kan du høre? Der er det meget mere smurt inde i hinanden. Der er næsten ikke noget forskel på de to ting. Der er den stadigvæk en lille smule påfuglagtig. Ja, der var den. Ja, der var den. Det er sult. Lægger du mærke til en ting? Et brøkdel af et sekund, inden du puster i den,
der kan man allerede høre lyden inde i halsen. Ja. Lige en brygdel af et sekund, ja, der har du allerede stemmen, inden du putter det ind i kaldet. Ja. Der er mange, der... Og så gør, de tror, de skal starte med det samme ind i kaldet. Og så har de også... Så gør de sådan der, og det er falsk luft. Så du skal faktisk allerede sige lyden, inden at du får det presset ud igennem kaldet. Ja. Du mangler lige smældet. Du kan godt høre, du mangler stadigvæk lige smældet. Ja. Det er så lidt... Der var den. Der. Igen. Der. Ja, der var den. Lige til sidst også. Nej. Ja. Det er det. Du rammer den rigtig nogle gange, og så kommer du over i påfugle, og så rammer du den rigtig, og så er det lidt påfugle. Jeg kan selv høre den rigtig. Jeg kan selv mærke det. Det her, det er ret vigtigt, at du holder den korrekt. Kan du se langemanden? Den skal være sådan, så du kan presse langemanden ind mod selve kaldet her. Ja, back pressure, og det er det kortnæbbede. Det er back pressure her. Ja. Nu åbner du den lidt, bare sådan her. Og så siger du bare... Ikke tø, men og så presser du ind efter gør sådan her. Nej, du skal bare sige hø, og så presser du fingeren ind på plads. Den der, husk det langmanden, der skal ind og lukke af. Nu starter du åben. Nej, den skal helt ind og lukke. Nej. Det er bare... Ja, det skal helt... Ja, men du skal virkelig lukke af for luften. Prøv nu. Prøv se her. Du lukker hele fingeren ind til hullet. Så er det fordi mine fingre ikke kan lukke for den her. Åh, men det kan du. Du skal bare lige... Nå, men... Ja! Der var den. Ja. Så prøver du at komme nedefra. Og ligesom holde fingrene sådan her, så du laver lidt resonansrum. Og så prøver det igen. Skal jeg bare holde fingrene? Ja, ligesom du gjorde der før. Er ikke meget høj først? Jo, du rammer. Det er fordi, så fjern den igen, du kunne før med uden det der. Du skal ikke gøre sådan her. Du skal bare gøre sådan her, og så skal du... Ja. Og det var ordentligt købt godt med to gange. Du skal gøre det to gange. Du må ikke åbne igen bagefter. Mm.
første. Du ligesom, du gør sådan her. Ja, der var den. Du kommer lige, du rammer den første nede, og så er det ligesom, så prøver du at sige gak gak bagefter. Den skal lige være der med det samme. Blip blip. Hvad siger du? Jeg siger bare. Ja, ja. Der var den. Der var den. Ja, nej, den jo, men lige de første 2-3 gange, der var den der. Ja. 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 Der. Godt. Nu gør du så det, og det er her generelt, det bliver svært. Nu prøver du at gøre det lidt hurtigere. Grønt, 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 grønt. Prøv det. Se. Den er ved at være der. Det der sker mange gange, det er, når folk kan begynde sådan her. Sådan skal det være, men så begynder det sådan her. Så begynder de at få rytmen passer, ikke? Så de, mens de siger grit, så lukker de faktisk fingrene ned i stedet for. Grunden til, at jeg siger, at du skal lære det her. Du skal have rytmen, og fingrene skal arbejde, fordi det er første trin til. Kan du se? Og har du ikke rytmen, så er det, der begynder at gå galt. Nu prøver du bare for sjov at sige høj. Good, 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 good. Good, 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 good. Kan du se? Så er det, du wood, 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 wood. Nej. Der kan du se, det der sker nemlig, det er. Det skal være. I stedet. Kan du se? De fleste gør det, de lukker ned, når de siger grit. Og det er fordi rytmen er der. Så det er derfor, du skal arbejde med det langsomt i starten. Det er derfor, det er det, jeg siger. Du må ikke begynde at gå ned. Altså, grit. Det skal ikke være sådan, grit. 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 Sådan her, og så bare lige kort. Nej, wet. Wet. Bare lige ud. Wet. Nå, wet. Det er jo lidt for hurtigt endda nu. Åben, ja. Wet. Ja. Sådan. Ja. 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 Den skal lige være sådan. Den starter her. Wet. Ja. Ja, men den er sådan lidt. Det er sådan en 10 kilos grøn. Er den lidt for meget? Det var sådan lidt 10 kilos grøn-agtig. Sådan lidt stor. Er det for dyb eller? Ja. Hvad skal jeg sige? Good? Good. Good. Ja, den er meget tæt på. Du kommer ikke for meget. Hurt, hurt. Ja. Ja, der var den. Enten gør du for lidt, eller gør du det for meget. Ja. Eller gut, gut, gut.
eller good, good, good. Så lige ind i midten skal den bare køre. Du lukker for meget. Nej, der er for, ja. Den er meget tæt. Der var den. Nej. Ja. Der gik fingrene ind, hvis du sagde det. Ja. Den er ved at være meget tæt på. Men du kan godt stadig høre, at vi snakker om detaljer nu. Lidt mere. Nej. Brr. Lidt mere. Ja. Ja. Og så gør du så det, at du åbner og lukker lidt mere, så siger. Behøver ikke at gøre det lige så hurtigt som jeg gør, men. Ja, den er ved at være. Ja, nu. Ikke for meget sådan. Nu gør du sådan først sådan her. Fordi det skal ikke være sådan her. Det er fordi de kører i. De kører ikke sådan. Det gør de. Ja. Det er det, du gør. Ja, du, pas på, du ikke lukker alt for meget sammen. Ja. Nu prøver vi noget andet. Nu siger du sådan, dukke, dukke, inden du sætter. Dukke, dukke. Det kan du gøre hurtigere. Dukke, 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 dukke. Så prøver du det. Dukke, dukke, dukke. Det er svært at få luften ud. Ja, ja. Der kan du veksle mellem de to efterhånden, som du kan det. Det er fordi, du er meget med. En af, den kan måske være ved at spise, og så siger du. En anden anden. En tredje. Den kan jo sige sådan noget hurtigt noget. Så man blander lidt af. Laver lidt forskelligt, ikke?